Jeg valgte tekstil- og designlinjen, fordi jeg godt kunne tænke mig at lære at sy. Altså, jeg kunne ikke noget hjemmefra, så jeg kom herop og så skolen, og så synes jeg, det lød mega spændende. Da jeg hørte om det, så jeg godt kunne tænke mig at lære at lave min egen ting og design. Så. Jeg har været i gang med at strikke en trøje, som, ja, hvor jeg selv har klippet selve garnet ud af stof, for ligesom at prøve noget nyt. Nogle gange bruger jeg faciliteterne i fritiden, hvor jeg går herop, hvis jeg ikke er blevet færdig med noget. Så går jeg herop og syr videre på det. Ja, men det er Katrine. Det er forkert. Jeg har lavet sådan en kappefrakke i uld, som jeg havde set en jakke, som mindede om, som jeg rigtig godt kunne tænke mig at lave. Og så har jeg set på den, og så fundet ud af, hvordan jeg selv vil have min egen skulle se ud. Vi har stor indflydelse på, hvad vi laver her på linjen. Altså, hvis vi har nogle idéer, så kan vi få dem ned på papir, og så skal vi sådan selv tænke til, hvordan vi kan sådan få dem ud i livet, og så kan vi lave tingene. Ja, altså jeg bruger nærmest faciliteterne her mere i min fritid, end jeg gør i tekstildesignlinjen. Det er kun, hvis jeg har brug for hjælp, at jeg sådan bruger det herop, når der er tekstildesign. Ellers så det meste af det, jeg har lavet, det har jeg arbejdet med uden for timerne. Ja, jeg har hjulpet andre herop. Jeg har sådan lappet forskellige ting for nogle og strøget skjorter og ja, syet natbukser og sådan noget for folk. Det bedste ved tekstillinjen, det er vel, at man sådan kan få sine idéer ud af verden og sådan ligesom få dem til virkelighed. Det er, at man har frihed til at lave det, man gerne selv vil lave, og at man ikke sådan er tvunget til at lave et eller andet projekt, man ikke har lyst til at lave. Men at man alligevel, hvis man ikke har lige en idé til at lave, så er der noget, som man kan få hjælp til at lære.